Og hvad laver du som frivillig? Jeg er frivillig og omviser nede på Skiferiegården i Strandgade om onsdag. Hvad fik dig til at blive frivillig? Det var, at Georg Poulsen havde sat et stykke i avisen. Det var nærmest et nødråb, fordi de manglede frivillige på Skiferiegården. Og jeg havde tænkt på, at jeg skulle foretage mig et eller andet. Udover bare at gå derhjemme. Så tænkte jeg, det er da lige mig. Og så meldte jeg mig som omviser. Hvad er det bedste ved at være frivillig? Det er faktisk det hele. Der kommer så mange glade mennesker, og de kommer helt af sig selv og vil gerne opleve det, vores lille perle nede i Strandgade, og så høre, hvad vi har at fortælle om Sundtøjstiden. Hvad er det værste ved det, eller hvad er det sværeste ved at være frivillig? Der er ikke noget, der er svært. Hvad vil du give af råd til andre, der gerne vil begynde at være frivillig og gå ind i det? Spring ud i det. Det var det, jeg gjorde.